Claudia, c'est la plus tagada. Reste pas. Vi har haft besøg af Ib, og det var rigtig hyggeligt. Det er en af vores valpe, der er 2 år, og Prini og Simba. Og I, hvor de har leget. Ikke alle de bummelommer, I får lavet. Det er godt. I er dygtige. Ja, I er dygtige.